Ja, så vender vi altså os mod den historie om den forsvundne 3-årige dreng Holger Krag, som vi altså kan læse i bunden af skærmen. Så er han fundet igen. Katrine Reinert, du har meget mere nyt. Fortæl os, hvad der er sket. Ja, altså det jeg kan fortælle, det er, at politifolkene de har fået et smil på læben nu. Der er en mand her i området, der har fundet en dreng og har indberettet det til politiet. Politiet er nu kørt ud for at hente ham. Ja, får jeg lige vide. Yes! Han er fundet! Hvor har han fundet hende, Flemming? Ja, det ved jeg ikke lige nu, vi har en politibil på vej tilbage med ham. Hvad er du står og tænker lige nu? Ja, det er bare dejligt. Det er alt det, vi har sat i værk. Alt det folk, de har villet, han har sagt, det er bare lykkes. Hvad er det, de har fundet? Ja, vi har fundet Holger, han er så i live. Der er en borger, der har samlet ham op. Han går et eller andet sted. Hvor har han fundet henne? Det ved jeg ikke lige i øjeblikket. Nej, han er Henrik på vej med. Henrik, han kommer med i bilen. Flemming, hvad var det for en melding, der kunne gøre, at du sagde ja nu her? Det var, jeg snakker lige med ham, der sidder med ham i bilen. Hvilken tilstand har I fundet ham? Jamen, han er åbenbart, han er så godt mod. Han er jo en ukulig knægt, så det er derfor, vi har lidt efter ham, som vi har gjort. Så bare pisse fedt. Vi er glade. Er det her noget, I har turde håbe på? Ja, selvfølgelig har vi det, ellers har vi ikke været her. Så bare det her. De har været rumjublet igennem her, så bare dig. Rødhår og havde Holger og været 3 år, og så uden forældre, han er sikkert blevet fundet herude, så tror jeg sgu godt, at jeg vil sælge et eller andet på det. Hvad har Holger sagt? Det ved jeg ikke. Hvad skal der så ske med afsøgningen, eller eftersøgningen? Jamen, vi skal jo se, om den hjemmeisbil, den stadigvæk, hvor vi kan få en hjemmeis, ellers så skal vi jo have et eller andet, han har sagt, kaffe et eller andet sted, sådan et eller andet. Vi skal i hvert fald, vi skal have rækket ned, han har sagt, for alle de her pokkers masse mennesker, der er sat i værk. Hvor tit sker det her i ens karriere, den rent faktisk finder en dreng? Det er første gang i min. Tillykke med det i hvert fald. Jo tak, han har sagt. Det var hele besøget værd. Det var det hele værd. Han har sagt, vi er simpelthen glade for, at vi troede på det hele vejen igennem, og vi har heller ikke givet op i dag. Det kan jeg garantere for. Men Flemming, hvem er det, der har fundet ham? Det er en borger. Jeg ved ikke mere lige i øjeblikket. Han har sagt, det kommer senere. Jeg ved, at vi udsender en pressemeddelelse inden for politikeren i Aalborg om lidt, når vi har noget mere. Ved du noget om, hvor langt væk det egentlig er herfra? Det ved jeg heller ikke lige i øjeblikket. Han har sagt, det vigtigste var at finde ham. Mere hvor han har fundet, og hvilke omstændigheder, det er sådan set ikke så meget. Så der ligger ikke noget kriminel handling bag, han er simpelthen bare gået. Så det er simpelthen bare så herligt, som det kan være. Ja, så vi er glade alle sammen på familiens vegne og på Holgers vegne. Yes. Ja, og som I så kunne høre her, så er Holger altså fundet, og det der sker nu, det er, at han bliver fragtet her til kommandostationen, som er ved spejderlejren på Sandmosevej, og her vil han blive forenet med sin mor og far. Ja, det var altså også en meget rørt Katrine Reinert, vi fik her. Og vi kunne altså også forstå på indstandslederen, man kunne jo simpelthen mærke den der glæde, der kom fra ham over, at 3-årige Holger altså er blevet fundet. Så vi kunne høre ham fortælle, så var der altså en borger, der havde stødt på den her 3-årige dreng ude på en vej. Et stykke fra spejderhytten, hvor Holger Krag altså forsvandt fra. Og det gjorde han i går formiddag. Så nu forventer man altså, at Holger han bliver nu fragtet hen til kommandocentralen, som vi hørte Katrine Reinert fortalte om. Og han skulle, hvis jeg forstod, altså være blevet genforenet med sine forældre, eller så er han i hvert fald ved at blive det. Katrine Reinert, tilbage til dig. Ja, det der sker nu, det er jo, at det er lidt svært at komme til her. Moren og faren har lige fået det at vide. Det er totalt rørende, det her. Jeg tror, billederne taler for sig selv. Og nu sker der så det, at forældrene de bliver ført ind i spejderhytten igen. Det vi forventer, det er, at Holger han ankommer lige om lidt. Ifølge politiet hørte vi altså, at han var ved godt mod. Han var ikke sådan lidt sydlig last, men selvfølgelig holder der en ambulance klar til at tage sig af Holger. Han har været ude hele natten, og det har været 2 graders varme, og det har regnet i nat også. Så han er sandsynligvis også stivfrossen og trænger til både kærlighed, omsorg og varme. Og Katrine Reinert, du har jo nærmest været med hele vejen, hvis man kan sige det på den måde. Altså Holger Krag forsvandt jo i går formiddag, hvor han blev efterlyst af politiet. Men du har altså været med også helt fra morgenstunden. Du har også mærket den her opbakning fra lokalbefolkningen, der har gerne vil hjælpe med at finde ham. Hvad er det for, jeg kan også mærke på, at du er meget, meget, meget rørt, men hvad er det for en stemning, der er der, hvor du er lige nu?
Jamen altså, det er jo feststemning. Altså, det er jo det, alle har ventet på, at lille Holger han blev fundet. Vi har alle sammen været vågen hele natten. Vi har været rundt og lede. Jeg er simpelthen så glad, altså på familiens vegne. Jeg har snakket med moren og faren hele natten. Vi har stået og snakket for få minutter siden, og faren sagde, at jeg bliver bare ved. Han har været vågen i 1,5 døgn. Faren han har virkelig givet den gas. Han har kørt rundt på en 4-hjulet motorcykel konstant, bare for at finde sin søn. Og hele familien er samlet her. Mormor og morfaren har været her. Det er virkelig en glædelig begivenhed. Og ja, altså, det er helt fantastisk, det her. Jamen, det siger jo det hele, både at høre dig fortælle, Katrine Reinert, og også opleve familien, der nu er så glad. Det må jo være forældrenes værste mareridt, at ens lille dreng forsvinder, og så en hel nat. Ja, det er helt sikkert. Lad os lige tage tiden tilbage igen. Hvordan forsvandt han egentlig fra sine forældre? Lad os lige få historien igen. Det der sker, det er, at søndag formiddag, der er spejderlejr her, og gruppen skal rejse herfra. Moren er selv spejder og har eller 3 børn med. De har 3 børn, det her forældrepar. De har lille Holger, og så har de Kia og Lea på henholdsvis 5 og 8 år. Og de er på spejdertur, og der skal gøres rent i huset. Og da de så skal have vasket gulv og så videre, så ryger alle spejderbørnene udenfor, og de går en tur med dem, mens de andre de pakker sammen og så videre. Og da de er på vej tilbage mod spejderhytten, der vil lille Holger gå en anden vej rundt omkring et hus, der er her bag ved mig. Og da de kommer om på den anden side, så er Holger væk, og de går tilbage og leder efter ham, og de kan ikke finde ham, og de tror måske, at han har gemt sig for sjov. Det viser sig så, at det har han jo så ikke. Det her, det var ramme alvor. Holger blev væk, og da der er gået en time, de selv har ledt, så kontakter de politiet, og politiet sætter det store apparat i gang med det samme. Det har været en fantastisk intens stemning at være her, dels hele aftenen i går, og også da mørket faldt på om natten. Der har været enormt mange, der har været fra hele Nordjylland, der er kommet hertil for at hjælpe med at finde Holger, og der har været, altså selv hjemmeværnet, der har været på arbejde siden kl. 12 i dag, de står her igen, så det er et helt døgn folk, de har været på. Folk, de er virkelig kørt ned, både på mad og på energi og på søvn, men alligevel så har man bevaret optimismen, og man har ledt efter Holger, og man har sagt, bliv ved med at sige fra politiets side, jamen vi giver ikke op, før vi finder ham, og vi skal nok finde ham. Og som vi hørte indsatslederen Flemming Jacobsen her før, altså han er simpelthen så glad en mand. Han har virkelig dels været god til at håndtere pressen undervejs. Han er ikke på noget tidspunkt bidt af os, eller fordi vi har stillet spørgsmål. Han har forstået sin rolle både som indsatsleder over for dem, der har været ude i marken, og for os som presse, som også skulle videregive nogle ting. Der er jo kommet mange ind, der har sagt noget, har hørt noget, set noget. Man har forfulgt sporet. Klokken 11, der bliver Holger set gå over vejen, som er den hovedvej, som den her spejderlejr ligger ud til. Klokken 15 er der nogle andre, der har set ham. Klokken 7:30 i går aftes, der får politiet en opringning efter, at de har set nyhederne, at der er nogen, der har været ude og samle brænde i en skovtætning her tæt ved, og de har så kommet hjem og har set nyheder og siger, jamen hov, det var da den dreng, vi så klokken 15 gå forbi, og de har ikke tænkt nærmere over det, for de var i gang med at arbejde ude i skoven, og de har så lagt mærke til en dreng, men har troet, at det var en dreng, der var i skoven med sin mor og far. Men det viste så, at nu er Holger altså fundet. Vi ved ikke nu præcis, hvor han er blevet fundet, men der er en borger i Nordjylland, der har fundet ham, og om lidt, der bliver han forenet med sin mor og far. Og Katrine Reinert, vi ser altså billeder igen fra da forældrene, familien fik at vide, at lille Holger altså er fundet i live. Vi hørte jo også indsatslederen lige fortælle ganske kort, hvor han var blevet fundet henne, hvis du kan komme nærmere ind på det. Ja, altså vi ved faktisk ikke præcis, hvor det er endnu. Der er en patruljevogn, der har været ude og hente Holger. Det er faktisk sådan, at siden i går aftes kl. 22, der har der holdt en ambulance her, som holder bag mig. Den har holdt med tændingsnøglen drejet, og det har været tændt, sådan, så der er konstant af varme inde i den her ambulance. Og den var klar til at køre ud og hente ham, hvis man fandt ham i et vandhul eller noget andet. Men faktisk så er meldingen fra politiet, at den her borger, der har fundet Holger, har stille og roligt kunne gå hen til ham og sagt, at det er dig, der hedder Holger, og er du 3 år, og så videre. Og man har sendt en patruljevogn ud for at hente ham, fordi at han er ikke sådan synligt svækket, altså han er ikke sådan kommet til skade eller noget alvorligt. Han er faktisk ved sin fulde 5 og vil meget gerne se sin mor og far nu. Det kan man da i hvert fald roligt godt forstå, og også forældrene der kan få deres lille Holger i armen.